indrede den vej. Det
Hvad med, skal jeg tage hendes på? Ja, det tænker jeg. Ja. Ja. Skal det ikke løbe almindeligt? Nej, nej, men vil du prøve at løbe med hende inden, eller hvad? Ja, det tror jeg. Nej, der er lige nogen, jeg tror, der er et par stykker. Værsgo. Thank you.
her i Danmark. Jeg har stor respekt for nedlukningen her i Danmark. Respekt for det, men oplukningen er helt vanske og rådigt. Det er simpelthen rigtigt. Det er kommer nu. Det er bare en nummer på året. Ja. Hvad skal det? Excellent!
ud og løbe med mor, ikke? Yeah.
gamle dage, da jeg fik fotografen, havde et stykke sort fløjl hen over hovedet til at stå og kigge ind i kukkassen. Jo. Det var jo en helt stilart. Ja. Det var det sgu da i min grønne ungdom. Der var der en inde på Rådspladsen i København, der stod med den store kukkasse der. Og så kiggede hen over hovedet, kunne man få taget et billede deroppe med dukkerne i baggrunden. Jeg kan godt sige, at udviklingen er skrevet lidt frem. Ja, man kan stadig ikke se en skib på den skærm, hvis ikke du har noget skib i. Nej, det går nogenlunde. Ja. Men jeg er jo blind, så jeg kan ikke se noget skib. Nå, men det er ligesom mig så. Det kommer. Jeg skulle lige pille noget stik ned til et komfur og noget. Og det er min lille gulvet. Og så gælder det brillerne, så sidder de jo fuldkommen forkert, ikke? Og man kigger ud de forkerte steder, og så kan man kun flyde sig frem, ikke? Altså, og så skruerne var godt ødelagt i forvejen. Det var virkelig træls. Ja. Jeg har fundet sådan nogle, der skiller på midten med magnet, så er der bøjle rundt om. Ja. Det er ret gode på arbejde. Ja, det er det. Og nu er det et lortspil, jeg har, fordi der er ikke sådan rigtig næsefyrer på. Nej. Men jeg skal have den næsten ned og have den til, fordi man kunne klemme den sammen, så de klemmer lidt mere om kranen, fordi det er sådan nogle bløde stænger, så det kunne de godt gøre. Jo. Fordi lige snart jeg sveder lidt, så kører de bare rundt i hovedet på mig, de briller der. Også lidt i at se, at have noget, der klemmer for meget, det skal man sgu passe på. Ja.
Godt tilbage. Line. Jeg ringer, jeg skriver, jeg også siger, at jeg har opgivet.
tak.
Hej, Zoe. Hej. Nå, nu så jeg bare dit ansigtsudtryk, da du huberede, ikke? Jeg sagde, er vi nogen? Sagde du det inden? Det er lang tid siden hun har været i ringen efterhånden. God idé. Du kan lige nå det. Hvad vil Martin? Hvad? Hvad vil Martin? Han vil ikke ud og købe mad. Han vil ikke ud og købe mad til ham. Ja, aftensmad.
bliver kineser. Hvad er det?
tak. Fine.